Mit navn er Digte, og velkommen til Digte Melgaards Super News. For 2 måneder siden forsvandt en pige ved navn Emilie Meng. Hun var 17 år gammel. Emilie var på vej hjem fra en fest. Hun kørte med sine veninder, og hun valgte at gå det sidste stykke. Man har ikke set hende siden. Vi har været ude og interviewe nogle folk om, hvad de tror, der er sket med Emilie. Hvad tror du, der er sket med hende? Jeg håber, at hun er i live, og jeg håber, hun har det godt, men man kunne godt frygte, at hun har været udsat for en forbrydelse. Der er sket med hende. Jeg tror, hun er stukket af. Tror du, politiet finder hende? Det håber jeg meget for hende, og for hendes familie ikke mindst. Ja, det tror jeg. Jeg tror, de fleste de bliver fundet på et eller andet tidspunkt. Tror du, hun er død eller levende? Jeg håber, hun er levende. Det er svært at sige. Jo flere dage der går, jo mindre sandsynlighed er der for at finde hende i live. Enten så er hun blevet slået ihjel af en eller anden total psykopat, eller også så bliver hun holdt til fange et sted. Men jeg tror, at hun er død. Tak for at se med i Digte Melgaards Super News. Vi krydser fingre for, at politiet finder Emilie.